Wer ist unten auf der Erde? Und dann so breiter der. Ja, da fliegt der. Da fliegt der. Aber ich glaube, wir fliegen nicht, gebe ich Silvester. Silvester, aus Silvester igen, und så kan vi ud af hegnet her, og ind i næste hegn er spændt på den side. Kommer det over spændt på den side? Spændt på den side. Den er frivillig desuden. Du står over på den anden side af græsset, kan jeg på min side, kan jeg på min side der. Og rundt om tønden og ude på ny omgang. Sådan, Kim. Sådan. Ja, sgu. Ny omgang. Spændt på min side. Ja, det er godt. Helt op til silebenet og til højre. Helt op til silebenet og til højre. To spændt på min side. Der er masser af god plads på fedtet. Vi skal igen. Det er anden omgang af 4. Vi skal til venstre her i udkørslen. Ja, det var til venstre. Til venstre. Helt igennem porten herovre. Valgfri vending, valgfri vending. Ja, og ja, det er smukt det der. Vi skal over og stand på min side. Ja, det er godt. Ude på omgang nummer 3. Ja, tønden skal du lige til højre. Ind på pladsen. Sådan. Yes. Og det er tredje omgang ud af fire. Spænd på min side. Slag op, Kim, og vi skal op helt op til silebenet og til højre. Træk så langt herud af. Det kan godt være, du må bruge den til at lade ud med. Ja, det er lidt bedre. Det er lidt bedre, det der. Godt, Kim. Og det er tredje omgang ud af fire. Og vi skal til venstre. Rigtig godt, Kim. Rigtig godt. Vi skal ind igennem porten, og der er valgfri vending. Spænd på din side. Der er valgfri. Sådan. Ja, det er godt, det der. Det er godt. Du skal ud på sidste omgang. Guide på min side. Ud på sidste omgang. Du skal tønde dig ud på sidste omgang. Ja, godt, Kim. Sådan. Ja, det er godt, det der. Vi skal ind på pladsen igen. Yes. Vi skal have spænd på min side. God plads. Helt op til silebenet, hvor du skal til højre. Virker så godt, om det er sådan godt, det er. Sådan, yes. Sådan, Kim, og det er sidste omgang der. Det er sidste omgang. Vi skal ud til venstre, og til venstre igen, ind og vende om kejlen. Til venstre, og ind igennem porten. Spand på din side. Ja, det er godt, det er. Sådan. Smadrer godt, Kim. Sådan. Vi skal have spand på min side og forbi tyngde